Hej, det er der Solisser her, nu på dansk. Hvis der er noget galt med farverne, så er det fordi, at min computer den er cirka 6 år gammel. Og det her, det er min ven, Indianer Arne. Flyt dig nu. Ja, godt. Ja, vi skal over til et amerikansk fodboldcenter, og vi skal lige købe billetter, selvom de fleste de så måske har fået ferie afsted. Ind, kom ud. Han er for grim. Jeg gider ikke købe nogle billetter. Jeg smider mig bare. Eller går bare. Nå. Har du noget specielt du vil sige, eller hvad? Indianerne? Nå. Okay, men lad os se. Okay, ja, det... hey, du må ikke flyve. Det er ulovligt. Okay. Ja, det har taget et lille stykke tid at bygge det her, så... Det var så svært at bygge præcist og sådan noget, så der kom nogle små fejl, så den skulle nok ret hen ad vejen, men altså. Ja, som sagt, det er sommerferie, så der er ikke rigtig nogen her på banen. Så vi hopper lige ud. Okay. Kommer du, eller hvad? Ja, det lagger lige lidt, så... Jeg ved ikke lige om I kan se det lagger, men... Okay. Hey, skal vi tage en amerikansk fodboldkamp, eller hvad? Hallo? Vil du være med til en amerikansk fodboldkamp? Okay, så stil dig klar. Nej, det tror jeg, ved jeg ikke helt, om jeg selv gider. Ja, der er i hvert fald, som jeg skal se, er der tal fra 10 til 20, eller 10 til 50. Nå, vil du gerne være med til en amerikansk fodboldkamp? Touchdown! Loser. Er det noget du vil sige til dit forsvar? Møgfise. Hey, hvis der er små folk der siger det her, de skal ikke lade de grænsebrug. Nej. Jeg vil gerne have lov til det. Okay. Han vil gerne sige undskyld, men det gider han ikke nu. Ja, det der det er vores pointtavle deroppe. Han har 12 point, jeg har 24. Men han siger selv, at det er ham der har 12. Eller det er ham, der er mig der har 12. Ja. Okay, skal vi gå... Hvor skal vi gå hen nu? Lad os gå ind i omklædningen, tror jeg. Jeg tror min mic den fucker. Flyt dig nu. Nej. Jeg vil... jeg blokerer for dig. Nej. Ej, jeg fik ham. For helvede, han er svær for fat i. Nej, ja, kom først. Hvad tæller det for, hvis jeg kommer først? Ikke. Du kommer først. Okay, lad os gå ind i omklædningsrummet. Ja, der er en del lys her, men... altså... sådan er det. Ja, her er der et omklædningsrum. Det er bruserne. Der er bænkene, man klæder om ved. Og om bagved os, der er der så alle de der kister, som vi så har brugt som skab. Jeg skal ikke lægge noget i den. Lad os se, hvad du har. Jeg havde ret. Jeg havde ingen fodbold. Det havde det ikke. Nå, den derovre. Ja, okay, jeg prøver det. Ja, okay, fint. Du har lagt en træ dernede. Hvem fanden vil tage træ på? Der er jo ikke nogen, der gider at tage træ på som tøj. Nå, men I kan se, ja, omklædningsrummet er sådan cirka ens, bortset fra de vinder forskelligt. Og hvad er det næste? Her kommer spillerne fra. Eller, der skal de komme fra. Fordi hvis vi tager den anden vej, så er det publikum. Og så bliver det lidt svært at gå herind. Ja, okay, hvad er den næste? Kommentatorboksen, tror jeg. Ja. Ja, den fører så ovenover den der gang, hvor der er vinduer. Det er bare det, der er irriterende. Men her kan vi se hele banen. Som sagt, vi har givet alle fri, så spillerne har også fri. Ja, men det er sejt at bruge som lever til eller som mikrofon. Prøv lige at blive der, så prøv lige at gå ned. Måske skulle vi egentlig have gjort sådan, at det var mig, der gik ned. Fordi så kunne jeg jo filme, det var dig, der spillede. Det ville nok have været den bedste måde.
Får du ikke? Du er altid uenig med mig. Se selv. Okay, han fik touchdown. Nå. Så løber vi derned på 2 sekunder. 1, 2. Det kunne også godt være, det var for langsomt at tage. Okay, 1, 2, 3. 3 sekunder eller 2. Det er svært at finde ud af. Nå. Ja. Så flyver vi ud af edderkopspændet her, som vi bruger som net. Hvorfor har du egentlig sat edderkopspændet op? Eller det er snebolde, vi bruger. Nå. Men jeg ved ikke lige, hvorfor vi har lavet den i en kasseformet. Og i stedet for en 8-kantet, som den der fodboldstadion, vi har lavet. Det ved jeg ikke. Ja, der er så mange ting, jeg ikke ved. Og der er så mange ting, jeg ved. En af de ting, jeg ved, det er, at den her computer, den er godt nok god til alt muligt spil og alt sådan noget, og lave lektier. Nej, lave lektier, den var god. Nå, men den er god til alt sådan noget. Men den er bare ikke god til at lægge de rigtige farver på filmen. Så jeg er stadig i gang med at prøve at finde ud af det, men jeg tror, at hvor vil jeg bruge den i stedet for den her gamle lortecomputer. Så ja, og vi havde også problem med lys, altså i starten. Og jeg tror også, vi skal dække det der hul til, der ved edderkoppespændet, eller ved nettet, som du kalder det. Er der også, er der wifi? Det er jo et net. Er der netforbindelse? Og sådan, der er gratis netforbindelse. Nå, så har du endelig fundet spillerne. Sig ikke spillerne, det er edderkopper. Hvorfor har de så 6 tøder? Så det er handicap amerikansk fodbold. Nå, men der var ikke så meget andet at vise, så... Og sig heller ikke, du bruger giftedkopper. Nå, men der var ikke så meget andet at vise. Prøv giv mig nogle subscriber, kig på Danske Jenners, og der solgte sig DK, og der solgte sig. Ja, Danske Jenner, han er en meget god ven. Men prøv at kigge på en af de to, så vil jeg være meget glad og give nogle subscribers. I må have det godt. Se jer.